Jeg hedder Nikolaj, jeg kommer fra Bukkerholm, og i dag skal vi snakke om den her skabsfryser fra POCB. MDF-DU-serien af skabsfryser fra POCB er en serie, der giver dig høj ydeevne, men samtidig det laveste strømforbrug på markedet. Fryserne fås i forskellige volumen. Det her er en 729 liters fryser, men man kan også få dem i 526 liter. Og der er plads til 16 racks i den lille, og 24 racks i den her med standard 50 mm kryobokse. Samtidig er fryserne dog meget kompakte og kan stadig komme ind de fleste steder. Fryserne har som standard to indvendige døre, men man kan tilvælge 4 eller 5 døre. POCB laver særligt vakuumisolerede paneler, som sikrer mere temperaturstabilitet, tættere lukning og mindre frostdannelse i deres frysere. Og samtidig sikrer det også et lavere energiforbrug. POCB-fryserne kommer også med et særligt Eagle Latch-system, som gør, at fryserne er nemmere at åbne ved undertryk. Derudover har fryserne en specialdesignet inverterkompressor, som gør, at de holder en mere stabil temperatur, plus minus 5 grader, selv ved omgivelsestemperaturer på 30 grader. Samtidig så bruger de mindre strøm, og både den her og 526 liters fryseren, de bruger mindre end 8 kWh per døgn. Fryserne kommer med et stort og nemt at betjene touchdisplay, hvor at der er intern datalogger, og man kan hive data ud med USB og få det som en CSV-fil. Ved eventuelt strømsvigt, temperaturstigninger eller åben dør, så aktiveres der en intern alarm i fryseren, hvor alarmerne også gemmes i den interne datalogger. På vores hjemmeside kan du finde vores sortiment af fryser og køleskab, og samtidig kan du også finde mine kontaktoplysninger, hvis du har brug for rådgivning. Tak fordi du så med. Thank you.